mine kærester, er Ernst von der Rikke. Og jeg har otte kærester, og det er mor og far og maren og fru Clausen og en hyrdedreng, hun har, og smeden og Eulalia og en, som hedder Thor. Dem vil jeg alle giftes med, når jeg engang bliver stor. Og når jeg bliver stor engang, så bygger jeg et slot, og de skal alle bo i og få det Åh, oh, så godt. For hver af dem skal få en pisk, en ganske ny med smel, og hver skal få en sprællemand med rigtig meget spræl. Og hver skal have en tromme af de største, jeg kan få. Og den skal de den hele dag få lov at tromme på. Og hver skal have sin have selv og hængelås til. Og de skal aldrig vaskes der, når ikke selv de vil.